Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi indrette mit hus. Og så jeg skal lige huske at sige, at hvis jeg ikke taler så meget, så er det fordi at det er sådan min første video, lange video og sådan noget, som var flere minutter. Så hvis jeg ikke taler så meget, så er det nok derfor. Jeg tænker heller ikke, det bliver en særlig lang video. Jeg tænker, det sådan bliver maks 15 minutter. Og så husk at like og subscribe og lægge nogle idéer til mig. Skriv nogle idéer til mig nede i kommentarfeltet. I må selvfølgelig også gerne skrive jokes og sådan noget. Jeg er lidt ligeglad. Bare det er et eller andet, som hjælper mig. Og der er løbet til at tør. Jeg tænker også i dag, at vi bare lige skal indrette mit hus lidt. Rykke rundt på nogle ting. Putte nogle flere ting herind. Og så kan vi også farme den her village færdig. Den kan vi lige farme. Eller tjekke, hvad der er. Fordi det har jeg nemlig ikke tjekket helt endnu. Okay. Lige meget. Nej, jeg tager en ting. Tak for at lade mig låne dine ting, mester. Og din fakkel. Og jeg tror faktisk, jeg har en ret god idé til min seng og sådan noget. Jeg laver ikke noget herinde. Nej, I behøver ikke at kigge på mig. Men til den idé skal jeg faktisk også lige bruge en ekstra seng. Det der hus skal jeg ikke tage af. Det er slet ikke mig, der har tatoveret det. Nej, det er slet ikke. Det er ikke mig. Nej. Aldrig i livet. Jeg tænker for... Nej, vi skal ikke have en hest. Jeg skal lige se. Jeg tænker, jeg har nok bøger. Hvis I undrer jer over, hvad for en slags Minecraft jeg spiller på, så er det Java. Fordi det er bare lige det, jeg havde lyst til. Yeah. Hvad er det nu? Jeg skal lige huske der. Og så... Hvor er mit læder? Der. Jeg skal lige se, hvordan er det nu, man laver en bookshelf. Jeg skal faktisk ikke engang bruge læder. Det er til bøger, man skal bruge læder. Ej, hvor... Jeg kan ikke engang... Der. Der. Den der. Ej. Jeg er glad for at lave flere bookshelves. Det
Så. Men kan man egentlig crafte candles? Ja. Nej, det tror jeg faktisk ikke engang, man kan. Så jeg skal lige se, hvor meget iron jeg har. Jeg skal lige huske. Nej, det er ikke nok til en hjelm. Nej, det er det ikke. Jeg skal lige se, hvor meget skal jeg bruge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jamen, jeg mangler 3 mere. 3 iron ingots. Skal jeg lige huske respawn point her. Ja. Tænker jeg bare, at vi skal på tur. Ej, det er øv, hvis jeg ikke kan finde vej tilbage. Jeg tænker ikke, vi går så langt væk. Får lige noget iron. Og sådan noget. Okay, jeg tror faktisk ikke rigtigt, vi kommer til at indrette mit hus særlig meget. Fordi at jeg kan ikke rigtig komme på nogle idéer. Næste gang, så skal jeg nok huske at tænke over nogle idéer, før jeg indretter mit hus. Der er lige noget kul. Det kunne jeg godt bruge. Ej, stop. Ikke så meget. Er det bare mig, eller er det skide satisfying om mine sådan her? Nej, undskyld, jeg må ikke sige. Det må jeg ikke sige. Er det bare mig, eller er det virkelig satisfying bare at smadre sådan nogle her blocks? Og smadre blocks, lyden. Det er så satisfying. Det er også rigtig satisfying at placere. Hvis I synes det samme, så skriv lige same, eller også mig, eller hvad man nu siger. Nede i kommentarfeltet. Kigger lige her. Uh-oh. Nej! Nej. Fuck. Nej, det må jeg ikke sige. Jeg har engang beholdt lærer på. Så jeg gider helst ikke dø. Det kan være, der er noget iron heroppe. Det ville være fedt, hvis det var det. Yes! Det har jeg sgu ret i. Jeg troede kun, der var 2 stykker. Ej, det er ret, det der. Ej, det er ret. Ej, nej. Nej, jeg har glemt at tage crafting table med mig. Jeg tænker faktisk bare, at det her det bliver sådan en lille på tur, udflugt, mini-video. Og så, yeah. Kan det være, at jeg kan komme på nogle idéer? Jeg skal lige huske, at jeg skal gå op på det her bjerg igen, fordi jeg orker ikke lige at lave et
crafting table og det der, og spændt min iron. Jeg skal lige se, om der er noget fedt her. Du skulle aldrig have sagt en lyd. Fordi det her, det er den sidste ting, du kommer til at se. Er den her? Nej. Jeg tænker faktisk bare, at vi går tilbage nu. Smelter med iron, laver en lille smule armor. Og det der, og så tror jeg faktisk, videoen er færdig. Nå, I må meget gerne sige til, hvis jeg har nogle idéer med det her birchwood. Nej, eller hvad det nu er. Jeg skal lige se, hvad det nu hedder. Cherrylog, eller hvad det nu er. Det her. Kirsebær. 3, tænker du. Så må I meget gerne sige til, fordi jeg har ikke nogen idéer. Det må være statuer, det må være små huse. Hvad end det nu er. Bare et eller andet. Altså, der er alt for meget. Der er sådan noget der, og der er noget helt derovre. Skal vi se. I må meget gerne sige til, hvis I ved, hvordan man sådan zoomer ind i spillet. Fordi det ved jeg ikke, hvordan man gør. Og så kan det bare være, at jeg kan se tingene meget. Så I må meget gerne sige til. Hvis I ved det. Det kan jeg nemlig godt bruge. Ja, så lige det der ind i. Ja, jeg kan godt se, at jeg har lidt for meget kobberstål. Nej, jeg skal lige have en stak eller 2 på mig, så jeg lige kan bygge lidt. Ej, ikke torches. Dem skal blive. De skal blive. Vent. Skal lige tænke. Jeg tror faktisk, jeg har en idé. Nej. Ikke alligevel faktisk. Okay. Men det tænker jeg faktisk var alt for den her video til videre. Ja, det tænker jeg var det. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig ret meget. Ja. Bare godt for mig. Jeg bliver virkelig glad, hvis I gør det for mig. Subscribe.